Og jeg synes, der burde være en achievement for at vælge forfærdelige maps. Det burde der faktisk. Nå, jeg har valgt den akkurat. A fun motorcycle race, that is fun. Så siger det altså heller ikke for meget. Så funny. Saki, hvad hedder playlisten? Nakkeost, et eller andet. Yeah. Mm. Jeg kan ikke huske, hvad der ellers var. Mmm, nakkeost. Okay, jeg fortryder allerede mit valg. Jeg tog en Sanchez, og det tror jeg var rigtig dumt, men Men hvor skal vi hen, hva'? I kloakken, lo. Jeg ligger nummer sidst, lo, krøven. Det er ikke, det er intet nyt. Au, mit hoved! Wow. Okay. Okay. Hvad er det, der lige røger på tøjet der? Jeg kan godt fortælle jer, det var ikke det rigtige valg. Jeg tror, Sanchez var et godt valg. Wow. Okay. Det er altså også nogle snævre overhalinger, der skal til hernede, synes jeg. Man kan ikke overhale mig på en snæv vending. Kofa skal aldrig komme forrest, fordi vi kommer aldrig forbi ham igen. Nej, hvad? Han har bare den bredeste motorcykel. Den hvad, kønne? Han har måske til at crash lidt ind i dig, Nufi. Nej, vi tager en af gangen. Kom så. Jeg er utilfreds med det her. What? Okay, hvem er det der bag mig? Det er mig. Åh, mand. Jeg tror ikke Sanchez er god nu. Nej. Det er den her blazer altså heller ikke. Hvor er du heldig. Det var satset det. Ej, okay. Det var også træls det der. Kører lige ud. Wow. Hallo, gider ham det eller hvem er dyrt af mig, mand? Cool. Hvorfor har du taget en fucking blazer? Fordi jeg kender dit valg af maps, så er det sikkert et eller andet, hvor den havde været god, men det var det ikke, fordi du lort. Ah, det kan stadig godt nå det. Der kan stadig godt komme et eller andet ud over en eller anden. Man skal have 2 hjul for at komme forbi, eller 4 hjul for at komme forbi. Åh, hvor skal ham der Bakke bare flytte sig? Saki eller Bakke? Saki, han skal bare blive, hvor han er. Jeg ligger bag Petuna, det her er jo forfærdeligt. Jeg ligger sgu da også bag jer alle sammen, mand, din fuckboy. Jeg forstår ikke helt det der move der, Emil. Jeg kan ikke klare det der hop. Der er ikke nok fart. Jamen, det er altså, du er lidt for god til, at jeg kan tolerere dig ved siden af mig. Okay, drenge og piger, jeg har valgt forkert motorcykel. Det der lille hop, der er der, det kan jeg ikke klare. Det er jo også fucking motorcykler, vi skulle vælge. Det er jo ikke en firehjuler. Med mindre det er min græslåmaskine, så kan man altid vælge den. Hold kæft. Den er god til alt. Åh, jeg hader den. Nej. Han går hårdt til den, ham der Bakke. Det er der jo nogen, der er til. Yeah. Ingen kommentar. Jeg bliver nødt til at køre udenom for at få det fucking checkpoint, altså. Ej, kom det lidt ud med tidsspor. Jeg ramte lige en fucking lygtepæl. Jeg ramte også lige noget der. Mit løb blev rigtig smadret, da der var en, der smadrede rigtig smadret. Jeg har lige kønne, som så vælger at køre galt. Mit løb blev rigtig smadret, da jeg valgte at vælge den forkerte motorcykel. Jeg er med igen, boys. Nej, Nufi, du skal være. Velkommen tilbage til løbet, Nufi. Ja, tak. Jeg er kun et minut efter Bakke. Ja. Saki og Emil er bare kørt. Hvad laver du, mand? Jamen, jeg kommer da. Sanchez, den kan ikke noget på de lange stykker. Det kan den altså bare ikke. Okay, vi har tabt. Ja, har I tabt? Hvad har I lavet? Vent. Det er rigtig uheldigt, det her. Det er seriøst dig, der fucker aspekt to op. Ah, sådan husker jeg det ikke. Så jeg sådan husker jeg det slet ikke. Hvad skal vi have? Jamen ikke! I'm back, biatches! Oh, vi kan. Hvad skal altså, der velkommen tilbage til løbet endnu en gang. Tak. Det her, det er min motorcykels foretag, ikke? Vi går lige på de åbne veje igen nu. Wow! Okay, jeg skubbede en. Nufi, ikke foran målet. Det gør du ikke mod mig. Nufi! Fly! Kom her! Nej! Ja! Please, jeg fløj i mål over dig. Nej, du bliver nummer 3, Saki. Pis! Men hvis det kan trøste dig, så kommer jeg nok ikke i mål. Du er der næsten, tror jeg. Jeg har ikke kigget. Saki, du synes, det er største mål i verden. Altså, jeg tror ikke, du havde ramt det checkpoint der. Du fløj simpelthen så skævt. Jeg var på højre siden. Iskobra, det der, det er sindssygt. Hvad fanden er det, du kører på? Jamen, den blazer. Der laver vi altså lige comeback der. Jeg tænkte, det ville være en god idé, det var det ikke, okay? Den havde jeg nok ikke valgt. Nå, havde du ikke det? Det er meget godt, Reyes. Det der var møgfedt. Ja, jeg synes også, det var møgfedt.
Du er bare ikke lov til at vinde. At du lige har sat to lorteræs i gang før det her. Tre. Jeg er glad for, at du kun siger det to. Det med blæksporten var godt. Det var godt, jeg kunne godt lide det. Men jeg kunne ikke lide det alligevel, ikke? Jo. Oh. Hvorfor dislike alle sammen? Det her, det var da godt. Jeg var forkert knap. Jeg sidder stadig i kroppen. Jeg ligger absolut sidst, altså what the fuck. Du har nogle aggressioner, der skal ud. Prøv at se, det er det, jeg siger. Bucky, han decliner ned. Han ligger den, stadig altså foran mig, ikke? Og det er Kovac, du har også 10 point. Meduna ligger foran dig. Hvad skal der lige for kønne stadigvæk? Ja. Hun ved ikke, hvordan man drejer. Undskyld, hvad? Saki, det er Dune Race. Yeah. Nej. Okay, laptime er under 1.40, så vi kører 3 omgange. Sådan. Fordi det er due. Det kommer til at gå galt. Nej. Det kommer til at tage en halv time, jo. Det kommer til at gå så godt. Nej, vi kender os selv godt nok til det. Det er non-contact, det skal det ikke være. Det skal ikke være non-contact. Så skal det godt være, at vi kun skal være en. Nej, men jeg kan ændre det, for helvede. Ja, så ændre det. Sådan der. Ole, kan vi så slappe af? Kan vi ikke få custom dunes, tak? Hvis der er nogen, der har en custom dune, så burde de altså have lov. Okay, jeg skal ikke have sponsorer på min. Jeg skal heller ikke. Jeg skal bare være plan. Jeg skal have custom dune. Og selvom det er rigtig grimt. Jeg kan ikke tage hjelmen af. Hvorfor skal jeg så med hjelmen i en dune? Hjelmen? Jeg er ked af det, drenge, men det arbejder du på mig selv. Det er også dit ratio. Ja, jeg kommer til at smadre hinanden i starten her. Jeg tror stærkt og meget kraftigt på, at jeg vinder. Jeg sætter også lige nogle penge på albinoklongen. Tymanen. Ja, det er kun fordi, jeg ikke tror på mig selv længere. Altså, min selvtillid er dalet. Hvorfor skal jeg blive ved med at starte bag os nu? Eller starte ved alle sin side? Det var taget min far. Men det er ikke dumt at starte bag os. Det er virkelig det er dumt at starte for os. Men, øj, hvad sker der her? Var der nogen af jer, der fik skud i vandet, drenge? Nej, vi skal ikke. Okay, stop. Hallo, jeg gider ikke plaske mere. Man kan ikke køre igennem her, kan vi? Nej, man kan ikke. Nej, mand. Nej, første scene, altså. Jo, man kunne godt køre igennem. Boost mig. Det var ikke hurtigere. Ikke køre hinanden af endnu. Nej, jeg sidder fast. Jeg ville blive meget ked af det, hvis jeg blev kørt af. Jeg har respawnet også, fordi jeg bare ikke havde kørt mig. Ej, det er tarvligt. Jeg ligger absolut sidst igen. Fuck, jeg var sætter. Sådan, fart på. Prøv at se Saki, mand. Han er bare kørt. Jeg har kørt den her før. Har du kørt den før? Nej, jeg har kørt i den her bil før. Nå, jeg troede, du havde kørt den. Så skal du ikke køre ind foran mig, vel? Mand. Jeg føler til ikke engang, at der er rigtig meget pres på mine skuldre lige nu. Der er mega meget pres. Jeg har aldrig været forhåndsfavorit til et race. Der er 7 lastbiler. Der er vist kun 6, fordi min tæller vist ikke med i det samlede regnskab. Hold kæft, jeg spiller dårligt. Så jeg er lige røven af dig. Du vil lade være med det. Det lyder fandme lækker. Ej, hvor du klammen. Jeg tipper! Du er lidt væltet, så meget i røven af mig er du heller ikke. Jeg var. Er der andre, der var svært? Du var lige bagved, men du går og boost til mig. Bucky, han støder lige til mig engang. Ej, han skal holde sig væk. Han skal ikke komme her på udlægget. Nej. Okay, jeg tror bare, jeg begynder at køre mit eget race i stedet for at jagte. Så det må du gerne. Bliver jeg nødt til at forsvare min position. Jeg skal bare være sidst. Sådan er det. Trøste præmie. Åh, jeg har en følelse af, at det var dumt, det her. Hvor mange dune race er det? Lad være med at køre mig ud nu! Lad være! Hvorfor? Flyt dig, Koba! Nu er vi nu skyldige over nakken der, ikke? Hallo? Undskyld, Beduna, men jeg bliver nødt til at køre mit eget race. Nej, så kommer I! Ej, der, let's go! Jeg skal lige over have checkpointet, sådan der. Boom. Jeg skal lige over have checkpointet her. Jeg troede, vi havde en aftale. Jeg drejer. Jamen, aftalen er, at jeg skal ikke slutte absolut sidst. Nej! Så er der den mindste sten på vejen, der bare løfter en lastbil på 4 ton. Hvad sker der? Jeg tror altså ikke. Nu skal vi køre lidt, fordi det er nu. Vi flyver nu. Oj, jeg flyver jo. Nej, Isko. Saki, hvad laver du, mand? Det er ikke mig. Det er Baki, det er en satan. Jamen Emil, op og smadre ham der. Jeg er helt nødvendig. Nej! Nu kører jeg alt for overmodigt for helvede. Jeg er faktisk ved at hente en mere. Nej, det var så ikke water safe, det der. Saki, jamen, jeg har tabt nu. En sikker toer, mand. Jeg er så tilbydet ved at race nu. Hvad fuck laver du, Beduna? Mathilde er kun en spark i venner. Hallo, jeg laver ikke andet end at tilde, mand. Hvad fuck er jeg hændet for? Jeg vælter rundt. Nej, nu ligger jeg. Hvem er foran mig? Hvem er gul? Det er mig. Nej, men... Ja, undskyld. For helvede. Nej, Koba! Den har ingen balance mere. Den er møg, sgu da ikke.
Hvad laver du nu? Så meget balance på første omgang. Jeg troede, du var oppe og trykke nu, Saki i numsen. Jamen, det var jeg også. Det kommer han til lige om lidt. Jeg kommer bare længere og længere ned i den der tabel. Jamen, vi falder sammen. Hallo, Beduna, vil du ikke lade mig være? Nej, helst ikke. Hvorfor kan jeg ikke vælte dig? Hvad sker der? Vi overhælder Nufi. Lad os lige lade være med at udlægge det for hinanden. Hallo, jeg kan ikke det her. Jeg triller rundt. Nej. Jeg bliver ved med at trille. Keep rolling, rolling, rolling. Det var meget bedre, da jeg bare prøvede at køre yndigt og stille og roligt. Hvad var det der, Emil? Vi er kvalitet i min lygtebær, tror jeg. Eller inde i en sten, og så får jeg... Beduna, du skal huske at kigge efter stenen. Emil, nu skal vi lige klø mig i panden, jo. Hey. Emil, det er Barki, jeg ikke også. Vi skal nok. Barki skal ikke vinde det her race. Nej! Fucking crossover, mand. Crossover, er det så? Jeg vil faktisk bare lige have lov at sige, indtil videre er det her faktisk dagens bedste præstation fra min side, der ligger på en fucking 6. plads. Jeg kører pisse elendigt, mand. Og så hører man den der bakkelyd hele tiden, det er bare deprimerende. Ej, Kobe, jeg synes, det var så sjovt, da jeg sådan kunne skubbe til dig hele tiden, og nu... Ja, jeg synes også, det var rigtigt. Bare på siden. Kom nu, mand. Men du, lad nu være! Lad nu være! Der er ingen grund! Jeg skulle lige op og stå. Jeg skal da være med at bremse det. Hvorfor skulle du op og stå? Nej! Fordi jeg er du så glad for at se Nufi? Fordi hun lå ned. Nå, okay. Jeg synes bare, det var lidt træls af Nufi, han lå og trådte på den der lå ned. Du fik nakket godt. Du får et skub i rumpetten, når du flyver nu her. Nej, jeg har det dårligt med det, Reza. Ja, det gider jeg ikke. Vælt, vælt, vælt for helvede. Trill, trill! Sådan! Nej! Ja, ja. Man kan bare sige, nej! Jeg er yndig! Letter elefant! Jeg tror, at Nufi er yndig. Mig og Bakke, vi vil have en ny fejl. Sådan der, Emil, vi vinder nu. Beduna, jeg bremser overhovedet ikke her. Hvad snakker du om, Jamen? Det gør jeg. Han løfter! Sådan! What a rage quit! Jeg gør dem lige af. Nej. Yes, Beduna, når man først er begyndt at zigzag, så skal man ikke ødelægge det fra. Ingen grund. Jeg ødelægger ikke noget, jeg kunne ikke se dig. Så jeg vidste faktisk ikke, at jeg udlagde dig. Jeg sniger mig kun lige ind i en top 3. Det var satme ikke det race, jeg havde håbet på. Altså, det her, det er slet ikke det race, jeg havde håbet på. Altså, jeg klarer mig langt bedre, end jeg havde håbet. Men nu er vi lige enige om, at jeg er foran dig, ikke? Nej. Ej, okay, det er så heller ikke cool, vel? Men bare lige. Ja. Jeg kørte ham lidt af, og så gad han ikke mere. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt, men jeg ligger på en meget, meget, meget overraskende 5. plads. Godt, Kåre. Det er nemmere, du får. Nu ligger ned igen. Nej, det er et dårligt sted. Det er et dårligt sted. Det er et dårligt sted at lave laven. Det er det falske sted. Jeg kommer i mål. Når Beduna er i mål. Beduna når ikke i mål. Nej. Jeg skal nå i mål. Var det vigtigt? Kom igen, Luffy. Nej. Yes. Altså, ikke at det gør mig selvfølgelig ondt, at I underpræsteret, men... Det gør det overhovedet ikke. Nej, for helvede, mand. Jeg trækker fra i toppen. Eller i bunden. Og jeg mister 200 på mit bet. Det er selvfølgelig lidt bedre. Jeg tror faktisk, jeg vandt penge sådan på mit bet. Fuck, ja, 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 ja. 1.100 på bet. Hvor er det vigtigt? Det gør du på Emil. Men Nufi blev nummer 7. Ja, det var den største... Okay, jeg var foran Beduna. Tydeligvis, ikke? Ja, det forstår jeg ikke. Nå, men jeg ligger ikke sidst længere. Og det er, hvad der virkelig tæller for mig. Jeg er møgtrist. Hej, møgtrist. Men jeg kunne meget godt lide løbet. Jeg synes ikke, det var så godt. Men så igen, ja, det er min dagens bedste præstation, så et eller andet sted må jeg være glad. Undskyld, skal vi igennem den 14 maps? Nej. Jeg var taget. Jeg har puttet bare på. Kan vi få custom af? Ja. Motorcykler. Motorcykler. Okay, nu bliver jeg nødt til at bette på mig selv igen. Men se, nu ser du motorcykler, så viser det sig sikkert, at der var et eller andet lort. Den flyver op på sådan. Hvorfor står vi op i det? Kova, tag den på 4 hjul. Skal vi vælge et eller andet dumt sammen? Eller skal vi bare tage den? Jeg tager en Damon. Det lyder dumt. Nej, jeg tror ikke, jeg tager den. Jeg tror måske, jeg kører en bare 10. Jeg tager en dobbelt 10. Den ser lån ud. Jeg tager en Sanchez, fordi jeg godt kan lide Sanchez. Jeg tager en Akuma. En dirty Matata. Sanchez, Kova. Nej. Throwback til, da vi kørte race alene, os to. Hey, god tid. Det var rart. Ja, honk if you're horny!
Hvorfor ligger vi hen over styret i stedet? Det er kun mig, der gør det, okay. Skyld! Sådan, første... Nå. Nå, gider du lade være med at prøve noget? Ja, okay, jeg talte måske lidt for hurtigt, men det... Det er så altså sindssygt balance, de har på de her motorcykler her. Ja. Krova sidder bare helt oprejst, bare kører for, fordi de er helt oprejst, hvad? Der skal ikke være fuld vindmodstand på den satan der. Krova, han ligner bare en, der lige går ud fra kontoret, mand. Jeg skal ud og give den gas. Jamen, hvad sker der for den der? Den er vanvittig på offroad. Du vandt så hurtigt. Åh, oh, nej. Wow! Man skulle tage gas. Er det stadig med? Nej, hvor er vi? Hvor skal vi hen, mener jeg? Wow, wow, wow. Hvad mener I med, hvorfor jeg, hvordan jeg stadig er med? Han fløj også for andre end mig, gjorde han ikke? Jo, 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 jeg har kørt lidt galt der. Jeg blev en ab. Altså, når du landede den, synes jeg nej, ikke, stop, galt, jeg lige, mand. Nå, ja, selvfølgelig. Okay, hvad er den der motorcykel på, Kuba her? Er det ikke sådan en cliffhanger? Oi. Nej, Sanchez. Okay. Nå, okay. Hvad fuck laver du? Hvordan kan folk komme du fra? Vælter I bare ikke kæmpe hegnet? Kovas er fucking god i det her terræn, jo. Jeg har ikke kørt for langt, og så... Jeg føler lidt, at Kovas sådan har lige... lige det mere greb i det her. Øj. Er du prutskid flyt dig? Okay, hvor vælter du da? Hvad? Ej, det er ikke cool. Nader altså, bare ud i rabatten. Hallo, jeg var god til det her. Jeg er faktisk glad for, at jeg ikke bedte. Jeg missede checkpointet! Kovas, er du død? Ja, jeg ved det godt. Det var fordi, jeg missede checkpointet, så... Tiltede jeg bare for at dø. Så dør man. Nej, men så... Oh, fuck! Jeg mistede det fuldstændig. Ej, vi skal den vej der. Holy fuck! Nej, nej! Så er der vand. Der er meget vand. Okay. Har jeg stadig chance for at komme tilbage, er det det, I siger? Jeg føler det også meget ligesom som Jesus på to hjul! Jeg falder i vandet! Nå, jeg røg i. Okay. Jeg tror lige, jeg røg på den der røde platform. Det er umuligt at komme væk fra gruppen her, jo. Nej, nej, jeg skal have kommet væk fra gruppen. Ja, altså respawner man, så er man færdig. Tak. Åh ja, gud, åh gud, åh gud, åh yeah. Oh shit, det er det voldsomt. Så bliver jeg skubbet helt væk. Det er det bare ren panik. Ja, men det er ren panik. Nedover Jansson følger med sådan rimelig godt, eller de fleste af jer. Okay, mister, jeg er bare perfekt. Okay, men hvordan er målsøgningen? Jeg tror, at målet nærmer sig. Det håber jeg virkelig. Jo, vi er på nogle 30 checkpoint ud af 38. Okay, lad mig bare sende det. Jeg kan se det! Nej, det gør ikke mod mig, det der! Kom nu! Yeah! Timer, du spurgte! Ej, okay, det er har ikke ligget nummer 1 nummer overhovedet i det løb der. Han har bare ligget på hjul hele vejen, mand. Simpelthen. Nummer 1 så længe, så... Han samler kræfter nede bagi. Det der, det var et møg fedt løb. Ja, det var faktisk okay. Jeg gider med mig tæt derop. Det var nok et lidt bedre, du har kommet med. Det er det, der er sjovt, det, når det bliver rigtig tæt. Det killede alle de rigtige steder. Hvorfor siger du sådan noget mærkeligt noget? Bare lidt uheldigt, at Sakke vinder. Jeg tror ikke, at andet end at sige sådan noget. Det er så fortjent, jeg beder bare ikke på mig selv. Det er meget sjovt, at du vinder, når du ikke beder dig selv.